Nå, Magnus, du har lavet en superhelt. Ja, det er ildmand, og han kan skyde ild ud af hænderne. Han kan skyde ild ud af hænderne. Okay. Og Stefan har også lavet en superhelt, kan jeg se. Det er elektromanden, der er elektro i hans kappe, og derfor kommer det ned i hans krop, så han kan skyde med lyn. Han kan skyde med lyn? Sej superhelt. Og herover har du en superhelt? Ja, jeg har lavet One Supergirl, og hun er den hurtigste flyver i verden. Den hurtigste flyver? Sej. Og Tuana? Jeg har lavet en superpige. Hun kan, løbe stærkt. Kan løbe stærkt. Man kan næsten se det på hende, hva'? Ja, Og hun er superpige. Og du har også elektrisk. skrevet en hel masse om, hvad hun kan måske. Ja. Og Hassan? Han kan skyde igennem en rovdyr. Okay, han kan skyde igennem rovdyr. Når han trykker på den der knap, så bliver han virkelig stor. Okay. Er det den knap, der er der i midten der? Ja, den der. Okay. Og han hedder Big Man. Stor mand. Tak fordi I lige viste mig jeres superhelte.